Hvad så? Hvad siger du til det? Det er pis godt, mand. Fanden er godt at være på vejen igen. Det kunne blive godt. Yeah! Fedt, mand. Fede spor. Nu har fået pulsen op. Nu må jeg sige. Dejligt med nogle klip under hjulen, selvom det er lidt mere runde af flaksen. Så er vi Sabe i Sverige. Ja. Det bliver ikke bedre. Nej, det gør det kraftigt ikke, du. Eddermame lækkert. Svenske sporene er det bedste. Nej det. Sådan der. Oh yeah! Det står herovre. Ja, det gør det. Bare lige prøve. Ja. Move it! Ah! Fuck. Okay. Ja. Hvad så, Steffen? Hvad skal vi? Vi skal fandme på tur med Specialized. Vi har guide på det hele. Det bliver pisse godt. Det. More, but it's steep. Okay. Oh, okay. I should have said that. Er der drop der? Hold venstre. Du holder venstre? Ja. Ja. Only ways up, baby, for you and me now.
Så bliver der lige været en klatretur. Jeg skal få chicken. Hvorfor er det? Burde det ikke være noget i den? Det drejer sig om at have fart på her, hvis man skal igennem. Det var jo lidt for tidligt, vi bare sagde, at der var sådan noget nemmhed sådan noget det her. Det er fandme fedt, mand. Ja. Også nogle fede nedkørsler. Ja, helt vildt. Så bliver det sgu efterår, men skal vi fandme ud og køre alligevel. Regnen kommer, og vi skal i gang. Peace out. Ja. Godt, mand. Det er fedt. Så er der bike hiking. Sådan. Ja. Fanden skulle lige det her. Hvad sagde du? Vi sagde ikke noget. Jeg er kraftig med det hele, mand. Ja, sådan! Kan du forestille dig, sgu da? Det vil jeg gerne. Ja, okay. Skal der hjælp? Det er klatring, det her, mand. Skal der hjælp? Nej, men jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke kan det her. Jeg fik det igen på video. Ej, ja, det er godt, mand. Det er godt. Det er godt. Det er pissegodt, mand. 50 års fødselsdag med alle de udtryk, jeg er kommet med. Ja. Dumme ting. Hvorfor kan jeg ikke Jada, det her? jada. Du siger nada. Det er stemme. Den med i orden, det her. Så har vi lige kørt, 2 timer, ikke? Jo, 2 timer. Det er 2 timer i regn. Så det er det, vi er på noget. Startede. Og jeg tror, at Steffen har fundet et bad. Hvad? Et nyt område? Ja. Har fundet et nyt område? Vi skal over et nyt område. Det er pissegodt. Det er sådan, jeg finder et nyt område. Vi har nok kørt i 10 forskellige nye områder i dag. Det har også været pisse godt. Det har det. Steffen i orden. Skid, mand. Hvad siger du? Skider ikke en skade, mand. Skid, mand. Fryser du, eller hvad? Jeg fryser fryser, mand. Du fryser kraftigt med hele tiden. Jeg fryser hele tiden. Det er fordi, vi aldrig kører over i et nyt område. Kører kraftigt med rundt i det samme område hele tiden. Jeg skal lige have en trøje på. Jeg skal have en trøje på nu. Det er fucking koldt, mand. Det er koldt. Så er det sidste dag i Göteborg. Det er opkørslet her. Godt, man kan mærke, at man skal køre en lille smule mere forsigtigt ned over alle de der rødder. Det må man sige. Ja. Man kan ikke bare fyre til den. Der var også det der grænnål, det er pisse glat. Det er pisse glat, ja. Og stenene er altså heller ikke sådan, at man står fuldstændig fast. Ja. Men det er fedt, fordi det gør bare en helt anden dimension til det i forhold til, hvad vi kørte i går, ikke? Jo, det er. Det er super godt. Ja. Jeg kører den her ude, og
Steffen synes, han har fundet et spor. Det er pisse godt, det spor her. Det er glat. Kom nu, det er pisse nemt, har du sagt. Bare over. Bare over. Bare over. Kom så. Lige her cyklen om på den anden side, der. Sådan, mand. Nu er det pisse nemt. Og mener du fucking ikke det der, Steffen? Jeg skal derover. Altså, hvis ikke du skal med, så skal jeg jo tilbage igen. Det er jo det. Så er det nu, du skal finde ud af, skal vi tilbage, eller skal du med over? Så kører vi tilbage til stien. Eller til trappen der. Jeg skal gøre det. Okay. Jeg magter det der. Jeg magter simpelthen ikke at få totalt sok af det der. Det var dig, der ikke ville. Nej, det er dig, der har fået på total detur, altså. Det er typisk. Men når man har en plan, så skal man følge planen. Så skal du ikke bare finde på alle mulige andre sjove ting. Jamen, det er også rigtigt. Hvis ikke man ligesom har Sådan er det også i militæret, har jeg hørt. militæret, der improvise, overcome, adapt. Ja, okay. Jeg tror godt, du kan køre den. Ja, det tror jeg sikkert. Du kunne godt, men du gider ikke. Nej. Ej, man kunne faktisk godt rulle den ned der. Ja. Man skal bare ramme lige mellem de der to træer. Så er der bike hiking. Ja. Goddammit, Alexis. Skal du få et... Det var fandme fedt, det der. Ja, det var. Fik du den? Ja, det gjorde jeg. Cool. Det var da utroligt. Flere rødder. Ja. Fedt, mand. Fed tur, ikke? Jo. Og fed nedkørsel, der var sindssygt. Ja, den er super fed, den her kød. Ja, helt klart.